Vi skal i biografen! Kan du også sige til ja, vi skal i biografen, vi skal se Stitch. Lille og Stitch, så... ja, vi glæder os virkelig meget. Det er den første gang, jeg har været i biografen med Nora lige her. Ja, vi ses derovre. Hej Lisanne. Jeg skal lige huske noget. Vi skal også have popcorn og slik og sodavand og hej. Vi er her. Og hvis I ikke hørte det, vi skal se Lilo og Stitch. Vi er her i biografen. Vi er ikke inde i biografen nu, men vi skal snart ind i biografen. Vi skal have noget sliksov. Og jeg skal have de her lige her. Jeg skal have de der deroppe. Ja. Og vi skal begge to have kokjo. Vi fik, eller ærgerligt ikke popcorn, men vi fik alt det andet, ikke? Ja. Hej. Tror jeg har fået den her koffekraft ved sofaen og til fjernsyn. Og det er vigtigt, at vi husker Vi fik popcorn sofa. Indtil alt, hvad I kan huske, er smerte. Vi ses efter filmen. Hej alle sammen. Vi var lige kommet ud fra biografen. Og det var en virkelig god film. Hvad synes du, Nora? Jeg synes, det var meget god, men det var også lidt kedeligt for mig, fordi jeg var lidt træt over jer. Ja, han synes, det var kedeligt i starten, men i slutningen blev det meget god. Så vi ses måske i morgen. Hej hej.